Jeg sidder her i skuespilhuset med Jakob Weis, dramatiker. Selv hedder jeg Thomas Bendiksen, jeg er instruktør. Og vi skal tale lidt om Møller og Larsen, som er et stykke, du har skrevet, der handler om Mads Birgitte Møller og Henning Larsen. Ja. Hvorfor skal vi se den forestilling? Vi skal se den forestilling for at opleve en ny fortælling om kunst og magt. Jeg synes, vi har brug for en ny fortælling om kunst og magt. Det endte jo en stor konflikt mellem to mennesker, som holder rigtig meget af hinanden. Det kender jeg i hvert fald også fra mig selv. Mm. Så det er også derfor, jeg interesserer mig. Ja. Jamen, lige nøjagtigt. Og så er der jo det, at for mig var de her to mennesker på hver deres felt strålende. Det kunne ikke komme over mit hjerte og efterlade dem i historieskrivningen som lodrette uvenner. Jeg synes, der måtte være mere til det. Så det er faktisk en fantasi om, hvad der ville ske, hvis de kunne tale sammen en sidste gang? Det er en videreskrivning med et ikke lille håb. Og du har introduceret en ekstra karakter. Ja, den dejlige Angela. En ung pige, der kommer og sætter gang i hele balladen. Hun spilles af Amanda Collin. Henning Jensen spiller Henning Larsen, arkitekten. Og Søren Sætter spiller Mads Birgitte Møller, manden bag operaen.